Hvad synes I om mode? Det er top dollar. Det er noget super godt noget. Er det også derfor, du har den her? Den er så smuk. Nej, det er nogen af de drama. Er mode blandt jeres yndlingsfag i skolen? Er mode? Det er da ikke et fag. Vi har ikke mode i skolen. Nej. Hvorfor tror I så, de kalder det design? Ja, det er et yndlingsfag. Ja, det er yndlingsfag. Hvad synes du om mode? Det ved jeg ikke, men jeg skal faktisk lige noget. Magnus, hvad synes du om identitetsdannelse? Det har jeg kraftigt med at svare på. Jamen, vi laver en ny film. Nej. Hallo, er det Magnus? Magnus? Tror du nogensinde, jeg bliver på mode og bliver slået? Nej. Tror du ikke? Synes du selv, du er med på moden? Ja. Når du bliver slået? Ja. Hvad sker der, mand? Rolig nu. Øj, mand. Det er bare et interview. Hvad synes I om det at være på mode? Er det fedt nok? Det er cool. Jeg reagerer ikke på det. Tror I nogensinde, jeg bliver på mode og bliver tævet? Nej. Jeg har bare ikke penge til at gå på måde. Jeg er en fattig fyr. Se. Så er det beskidt. Old school. Hvad synes du om din egen stil? Den er top dollar. Jeg er overhovedet ikke Hvad på den. synes I om ordet mode? Om ordet mode? Det er spændende, men det kan også blive for... Mode? Ja, bare mode. Det er meget fedt. Det er et fedt ord. Dem, der har fundet på det, vil være rigtigt. Men jeg synes, at der er to forskellige måder at se mode på. Det er sådan noget. Der er bikini og ikke bikini, kan du. Det er lige det. Hey, hvad synes I om mode? Ingen kommentar. Ikke så meget åbenbart. Det er de hårde typer. Du har også set, de var rigtig meget med på moden, dem der. De var nemlig hårde. Det er sådan nogle seje jakker på. Har jeg morgenhår? Ja. Det synes jeg ikke, jeg har. For så han har også morgenhår. Hey, vil du ikke have det? Han er også med på moden. Vil du have noget vand? Ja. Er det på mode at drikke vand? Fordi det er sundt. Selvfølgelig. For de følger efter os. Det er fordi, vi er Det er de hårde typer. Det er fordi, vi er på moden, Magnus. Folk vil gerne være over ved os. Ja. Mobning. Vi har lige fortalt om stiv diller og alle mulige syge noget. Du er godt, der er kamera på. Ja da. Ved du hvad? Så skal jeg bare sige. Så skal jeg sige noget med en hård banan. Det er fordi, vi skal... Hvad synes I om mobning? Jeg synes, det er noget Vi ser jo ikke vores emne. Vi synes bare mode. Ja, mode og mobning. Mode og mobning. Mode, det er meget fascinerende. Jeg elsker mode. Yes! Vi har lavet en dokumentar.